Jo, roen, vi ved godt, du proller, drikker DP, køber dyrt tøj, men det er ikke noget, vi kan se, for du går rundt i kluns som en hjemløs og håber på at ramme byens næste billige tøs. Du siger, du får piger, og de skriger, når du smiger med dine tomme ord om, at du er en hård kriger. Men vi ved det løgn, at du er en lady maker, og vi ved, at alle de piger, du er med, faker. Og lav, din stakkel, det kommer til at gøre ondt. Jeg kvaser dine tynde lemmer som et muskelbund. Jeg snor dig i cirkler, jeg river dig rundt, og du tuder, når du falder, fordi det gør lidt ondt. Du løber fra en psyko som mig, men jeg er ikke færdig. Jeg jagter dig, dræber dig, finder dig, fanger dig, binder dig. Glæder mig, når jeg slagter dig. Cinema! Bøjer, nu er det blevet din tur til at bløde. Jeg stikker dig ned, efterlader dig til at forbløde. Jeg skræmmer dig væk fra dine venner på VG, boller din mor, og så porno på dit TV. Det eneste du har er din højde, for din mor er en tøjde. Din far på sprøjter, selv er du til fløjte. Men det er okay, jeg diskriminerer ikke at du kan lide at tikke, slikke og pikke på en krikke. Du slipper også for at tænke på abort, medmindre selvfølgelig du kommer dybt oppe i hjort. Han skriger, når du boller ham i bagsmækken. Nu er jeg færdig med dig, næste dreng i rækken. Ann, du kommer til at lide nederlag. Du tror, du er noget, fordi du skal til pigemiddag. Hey dreng, jeg vil bolle hans kusine. Men Ann, husk nu lige en gang den der herpesvaccine. Du er ikke en skid, din langhårede spasser. Alle ved, du taber. Og det passer. Kom ind, det går. Vi må alle erkende, at jeg ikke kan slås. Jeg er bedre end jer alle sammen, det kan kun tilstås. Min energi jeg bliver brugt, hvor det virkelig batter, når jeg skal dræbe alle jeres små raps forfattere. I'm out. This is a Cinema Beats production.